Michelle, hvad er det for en helt speciel bog, der ligger på bordet foran dig? Ja, det er jo en meget speciel bog. Det er Christian den 3. Bibel, som vi har fået udlånt af Dristrup Kirke. Og den skal simpelthen være en del af vores udstilling om reformationen, der åbner på fredag. Og prøv lige at se, altså den er jo gigantisk, den her bog. Man laver simpelthen ikke bøger som det her mere. Og så har den de her utrolig flotte lukkemekanismer, som vi hellere lige må få åbnet. Få kigget ind i. Ej, det her det er jo en utrolig gammel bog fra 1550. Og der har vi den. Titelbladet. Simpelthen så smukt med forskellige bibelske motiver herpå. Og så har vi ham, Christian den 3. i egen højne person. Så har vi jo hele hans flotte lange titel om, at han er både Danmark og Norge, så Vinters, Goders konge og så videre. Hele vejen, der skal ikke mangle noget. Ej, men altså, det er jo... Hvordan er der stået med den bog i hånden? Jamen, det er jo helt fantastisk. Altså, man... Det her, det er jo en af årsagerne til, at man bliver historiker. Det er... Når man bladrer igennem, så mærker man bare historiens vingesus. Den er så velholdt, og den er så smuk. Og jeg glæder mig til at kunne dele den med museumsgæsterne, der kommer. Og jeg kan allerede sige nu er det besluttet. Det her, det bliver altså den side, man kan se, når man kommer og ser udstillingen. Fantastisk.